Kan du huske sidste års 80'er-fest i Eldorado-teltet? Er I stadigvæk derude af Eldorado-teltet? Hvor er det smukt! Jeg kan snart ikke sige noget, fordi jeg har stort set ikke nogen stemme tilbage. Jeg har heller ikke noget hørelse tilbage. Men det, jeg har tilbage, kan jeg sige, at det har fandme været vildt. Altså, det har været fantastisk. Det der Eldorado-telt, det er jo som at være til Oktoberfestival i juni i Esbjerg. Vi glæder os til at se dig igen til Danmarks største 80'er-fest til Esbjerg Rock Festival 2012. Eldorado-teltet har plads til dig og over 3.000 andre, som er klar på den vildeste 80'er-fest. Sammen med Morten Ræsen, Thomas Christensen og Jørgen Demilius garanterer vi en unik 80'er-stemning i over 12 timer. Spejlkuglerne, de gode gamle 80'er-effekter og ikke mindst masser af 80'er-hits bringer dig helt tæt på de glade 80'ere. Vi ses i Eldorado-teltet til Esbjerg Rock Festival 2012.